Spanish Master. Hvorfor er det, Emil Chrome er fucked? Jeg elsker, han ikke fucking har muted noget. Altså, Banish Master er inviteret med til en PF, og jeg ikke. Jeg synes godt nok, det er vildt, jeg er blevet glemt. Anna spiller CS uden mig. Jeg får du shoot på en minkfarm. Hvad skal du ikke med til en PF? Jeg kommer en af dagene, tror jeg, som gæst. Prøv lige at overveje, Søndergaard blev inviteret med til en PF, og jeg er ikke engang. Så ved man bare, det er et usøst arrangement. Restream Messi. 1-2 rail. Attacked him twice. Jeg lige ved at vælge hele bordet der. Min bro sætter fucking pace på subbet. Det, altså, vi behøves virkelig ikke gøre det. Men thank you. Ikoner. Selv jeg er inviteret med til MPF. Er du? Maybe two should go banana. Face it. Yes. Hallo, hvorfor sidder du og viser min stream nu? Er det mærkeligt? Nej, sgu da. Det kunne godt være. Two banana. Øje for øje, bror, mand. I see you. Two-way street, ikke? Lav hemmelig lærke. Hemmelig tærte! Har du også prøvet at se det skin der lige? Nej. Okay. Sådan det. Jeg bedre lige dit musik ofte. Jeg er ikke godt snakke. Fuck, hvor ville du bare sidde her andet med musik, hvis du spiller CS, mand. Jeg er ikke godt snakke om. Hvad fuck er det, hun spiller? Lige der Left 4 Dead map, det der. Jeg har spillet den i Ursu. Åh, oh, gud. Mathias, han er oppe i skoven. Hvad foregår der? Jeg var savnet lærke. Hvorfor er han stadigvæk der? Har Pind ikke siddet op, så måske vi er på min farm egentlig. Han er med husene stadigvæk. Skide godt. Ej, det er fandme troll, det der. Fuck, det troll, det sidder anime. DJ Crazy Chris. Stærk fyr. Fest på slottet og live på Twitch. Crazy Chris. Ja, men mellem 12 og 1 cirka. Ja, natmad klokken 12. Vildbjerg Sports Kulturcenter, døren er åbent kl. 11, hvor Crazy Chris svømmer 2500 meter, inklusiv lækker vinersnitzel. Så der er svømning af snitzel for kun 300 kroner. Hey, okay, dem har jeg ikke fået lige med det samme. Jeg tror ikke, der er nogen, de har ikke sendt noget endnu. Thank you so much. Thank you so much. Velkommen til Katofat Decep. Mr. Moose, tak for follow. Velkommen til Katofat Decep. We're on level 1 and 31%. Jeg ser fandme, der bliver pivet i deres retning i grønne, så når man kommer ind derinde, kan man næsten se, fordi der er så røget. Stået. Fuck, det er altså også bare... Det er fandme skørt. Kun Dark Grandmaster snart, ven hvad? Så bare hører dark musik og spiller LOL. Skyr Chris, fjolle Chris. Bund nu? Nej. Forklar lige det der. Det ligner fandme en 2016 Jackstream, det der. Samme webcam og samme solbriller. Det var mange shots, jeg har taget i dag. Af 16. Så. Det var mange shots, jeg har taget 16% og... 40% og... Har han drukket... næsten en liter små sure? Ja. Snap din stiv støder, og okay, jeg snapper dig. Wow. Snap af, man. Snap af. Snap af. Kan du fatte det? Snap af, man.
jeg kigger lige. Vaxeladen, det er et fucking godt navn, man. God damn. Okay, jeg har lige set, Morten har skrevet til mig, Mark. Jeg er for stiv til at læse alt det, der han har skrevet. Jeg vil rigtig gerne læse det, men jeg venter til i morgen. Er det kok af mig? Er det ondt af mig? Fuck, det er spøjst. Jo, Kallenbergs vil læse på tæt. Må jeg gå lige kort. Tag den her. Ned i kolden, nemlig. Alright. Yo, fuck nogle luder, mand. Så sidder de her, som spiller uden mig. Fuck det der. Jo, Sebastian køber et flag. Let's go. Det synes jeg faktisk ikke er i orden, det der. Esportal med jer. Jeg dør det, eller lige med. Hvordan kan du smide så mange penge i skinsmarker? Jeg ved det ikke, Taco. Fordi jeg er dum. Let's go, hvad jeg er fast. Ej, det er bare fordi drenger jo. Fucked up. Sælg dine skinser til Dubai. Ej, det var endnu dummere. Fast gamer, som elsker underholdning, ser jeg både på YouTube og Twitch. Jonas kan til tider være lidt kæk, eller lave jokes, som menes i ironi. Så tag ikke tingene, han siger for tungt. Derudover er han en kæmpe mørbombe, som altid er klar til hygge. Jamen, jeg burde faktisk have, jeg burde have den samme disclaimer under min stream. Der er fandme nogle gange, nogle folk ikke forstår ironien. Klop Sundagen, så. Games. Han står simpelthen i køkkenet og spiller. Men fuck, det er hans søn. Jo, godnatkys. Jo. God farlig der. Far, du stået herude i 2 uger nu. Så har far AKB-lys i stuen og får lov til at sidde DJ. It's sure is right here. In your headphones or in your speakers. Listen to this. Det her, det er fuldstændig sprit nyt. Det er faktisk stadig halvlunt. Det er røget med ned i kurven i dag. Når man fylder 40, cykling ikke var den rigtige hobby for en. Jeg kan jo fandme også godt finde på det der, når jeg er 40, mand. DJ Dennis Lunding. Jo, han spiller på LP'er. Men det er så sådan nogle digitale nogen, eller hvad? Man kan også spille rigtig plader på den der. Ja, det er det. Men det er bare sådan en digital en, der modtager, eller hvad? Ja, der har set hitten. Det follows til affiliate. Har tandpine samt betændelse. Friday folk er fulde, har simpelthen samt betændelse. Det lyder da træls. Top 10 Dreamhack. Hold da, vi lige har stadig på grinden. Jeg spiller Squid Game igen. Sagde du sag, sagde du pris, sagde du na, Sabrina med boys, boys, boys. Hvad er den på YouTube? Et klip der. Hvad sagde du? Sagde du sag? Sagde du pris, sagde du na, Sabrina med boys, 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 boys. Forhåbentlig det, vi i fagbrot kalder et akut patcher. Boys, boys, boys. Fordi det er Sacco Velma, hvor god junger hun har. Boys, boys, boys. Total i orden, patværk, patværk. Ej, skal jeg ubi. Total i orden, patværk, værk, værk. Men han sådan sidder med rigtig LP, eller hvad? Og så mini-LP'er. Fuck, det er ægte, mand. Men er det så et nummer på plade, eller hvad? Det må næsten være. Patværk, der er den på 4. En fed lille sultan. Vi kunne holde mig vågen til klokken 23 i år. Men jeg tror lige, vi løfter glasset her, og så skåler vi med hverandre. En fed lille sultan med hængerøv og guldtand. Har du aldrig mødt hendes mor? Gå baglæns på hænder, sut pik uden tænder. Har du aldrig mødt hendes mor? Skål! Fuck, hvor rykket, mand. Fyl, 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 fyl. Fuck, en fed type, mand. Kanaltrailer. Han har bare sådan videoen. Nej, nej, den kører. Høj for høj, bror, mand. Hvad skal jeg sige? Du er ikke færdig med det game, mand. Jeg har sin egen side nu. Hvor er vi neden? Harskehubi.com. Tak for jer, den Svendborg Breaks. God dag, event. Hubi-hatten.
Noget som der listeren er ud til det vigtige, det er at have sig et ordentligt spejl, så man listeren kan stå i, når det er blevet fredag, og gøre sig rigtig, rigtig klar til, at man skal ud på danskål, og være dystjørk i at få nogle folk til at komme op med lapperne, og være ud til det jo. Så kan man listeren se, hvordan man ser ud, når man gør den rigtig, rigtig ud til de ting her med pillerpallerne nede i. Det er ud til det. Der er mange, mange ting, som man skal tænke på, når man er dystjørk i. Et godt spejl er et godt... Forleden, som Mathias Hjort. Det er en rigtig, rigtig ud til det fredag, jo. Shirk, shirk, shirk. Kampen om brunsviger en fynsk entertainer trukket i retten. Fuck, hvor er det dumt. Total i orden, Pat Bergberg. Skulle da egentlig vildt nok 22 ikke flere her. Jeg er ikke lige udkommet. Boys.